Jeg hedder Lene Holmberg, og jeg er ansat som sygeplejerske her på Lind Plejecenter. Her bor 64 beboere, hvor jeg hovedsageligt er tilknyttet den ene afdeling med 16 beboere. Jeg har mine faste arbejdsopgaver, men ikke to dage er ens, når man arbejder med mennesker. Desuden arbejder vi ud for den nyeste viden og høj faglighed, hvor vi hver dag har fokus på vores kerneopgave, som er borgeren i centrum. Jeg vil også gerne fremhæve det kollegiale, som noget af det allerbedste ved min arbejdsplads. Vi har et godt samarbejde, hvor vi giver plads til hinanden, og vi støtter og inspirerer hinanden. Vi tør at være åbne og italesætte det, som er svært. Kort fortalt er jeg rigtig glad for mit arbejde. Det er spændende og udfordrende at være en del af en lærende organisation, hvor kompetenceudviklingen sættes højt, og jeg glæder mig til at gå på arbejde hver dag. Så hvis du er sygeplejerske og på udkig efter et job, hvor du bliver fagligt udfordret, og hvor du får lov til at tage ansvar og har plads til en masse kollegial glæde, så vil jeg anbefale dig at søge jobbet her hos os. Hvis du har brug for mere information, så ring til os, og vi giver dig gerne en rundtur i huset, inden du søger jobbet.